Ja. Precis som vi lovede, betjent Bone. Vi lovede, vi ikke ville stjæle noget is, så vi stjæler en milkshake i stedet. Jo, det er vist rigtigt nok, at jeg kun nævnte is. Men betjent Bone, det er også forkert at stjæle milkshake. Mhm. De bryder deres løfte med ordkløveri. Ja. Du har ret, Nutty. De laver gale streger med vilje, og det vil jeg ikke finde mig i. Ja. Nu må I gå hjem til den mørke skov, indtil jeg lærer dig at føre jer ordentligt. Ja. Indtil da må I højtidligt love ikke at sætte fod i lejebyen. Lover I det? Ja, ja. Vi lover ikke at sætte fod i lejebyen. Åh, jeg ville ønske, vi kunne tage ind til byen og få is og milkshake. Betjent Bones ord, så vi kunne gøre, hvad vi ville. Men vi har lov ikke at sætte fod i byen indtil... Og se lige. Den sky der ligner en brohest. Det er en skam, vi ikke kan rydde den ind til byen. For en efterrør er ens fod aldrig ved jorden. Lusk, det er genialt. Ja. Vi rider rundt i hele byen, uden at sætte fod der. Ja. Hvordan lægger man en sadel på en sky? Ja, hvordan gør man mon det? Det kan man da ikke. Er klar? 1, 2, 3, hop! Åh, hvor er det dog blød? Det er som at sidde på en lukkugle. Alt er småt, når man ser det fra oven ned. Nu er min is også væk. Ja. Og også er Jumbus. Ja. Hvad er det? Hvad sker der her? Vores is forsvinder lige pludselig, og vi kan ikke finde ud af, hvordan. Nej. Jeg ville gætte på, at det var nisserne, men de har lovet ikke at vise sig i lejebyen. Ja, det er sandelig et mysterium. Ja. Jeg tror, mysterier får min næse til at klare. Det gør vi lige nu. Fordi som om jeg skal... I må huske at like alle mine ting ude på min YouTube. Så nu ved I det. Bare så I ved det. Efter spor. Det her er sagen om de forsvundne isdesserter. Ja. Sådan der. Vi sidder fast, Lusk. Vi bliver nødt til at få skyen fri. Ja. Så er det nemlig, at vi lige får mig med igen. Og husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også det.